Jo, da vi kom hjem, så gik der ikke lang tid før planerne for den næste tur blev forestået. Jeg havde en kollega i, som organist. Jeg var organist i Ærslev Kirke. Han var organist i Sorø Klosterkirke, han hed Knud Vad. Og han var en fremragende organist og en fremragende kordirigent og stiftede jo Corus Soranus, som eksisterer den dag i dag. Han var gift tre gange. Hans anden hustru var polsk, hvis det ikke var den første. Han snakkede flydende polsk og havde en varm linje til mange polske kor og orkestre, som ikke kunne komme til Danmark, uden at de havde visum. Og det var jo før jerntæppet faldt. Og han havde et væld af kontakter i Polen, og af hans overskudslager sendte han så til mig, hvad han havde, hvad han syntes, han kunne undvære. Og noget af det, han kunne undvære, det var så en lille guldklump, som jeg fik i anerne. Og koret hed, skal vi sige, nej, jeg kan ikke huske, hvad det hedder på polsk. Men manden hed Vladimir Kravchinski, kaldet Vodik. Og han fik jeg en god kontakt til. Han var noget yngre end mig. Og han havde et lille kor, der hed Tjespol Pjesne Daglæg, der kom til. Tjespol Pjesne Daglæg, det betyder gruppe til udførelse af gammel musik. Og det var altså et ungdomskor med folk, der var lidt ældre end gymnasieeleverne her. Og han ville meget gerne til Danmark. Det ville alle polakker gerne dengang. For det var jo vist. Og hvis de kom til Danmark, så kunne de måske få dollars. Så kunne de købe varer i dollarbutikkerne. Der var jo rundt omkring i Polen sådan nogle skjulte fine dollarbutikker, hvor polakker, som altså på en eller anden måde fik dollarhammer og lejlene, kunne købe ting, som de absolut ikke kunne købe for de polske sorte ting. Og kom vi der, da vi kom derned, så kunne vi jo også godt se, at der virkelig var mange varer på varer dernede dengang. Og det foregik så på den måde, at de var egentlig ikke særlig interesserede i at høre os, men de var interesserede i at få dollars. Så derfor synes de, at det var en glimrende idé at kroveveksle med os. Men så vidste det sig alligevel, at de var et godt kor, som gerne ville vise, hvad de kunne synge, og komme til Danmark og synge. Og vi inviterede så også derned. Så det næste tur, den kom så til at være til Polen. Og dernede fik vi nogle gode kontakter. Og blandt andet var der nogle fagforeningsbosser i Katowice. Den der polske store sorte trekant i Polen, som var meget interesseret i at komme til Danmark og kom til Hasselt. Og en af dem hed Piotr Ciemba, og hans kone, en affarvet blondine, der hed Eleonora, hvor nu er sød dame. Og de var så, havde intet at gøre med korsang, men de kom så med, fordi de var jo officials, om man så kan sige. Så vi havde altså udveksling, hvor vi rejste til Polen først, og så kom de tilbage til Danmark, og vi havde koncerter i Haslev Kirke, polsk dansk kor, det var meget sjovt, og lære dem at synge spirituals, og det var lige noget for dem, de elskede spirituals, de her unge polakker, som var opdraget til absolut kun at lære russisk som fremmedsprog. Og de gamle polakker, de kunne tysk. Og det var tysk, der var kommunikationssproget mellem os og mellem mig og Marianne og polakkerne. Vi talte tysk til hinanden. Så gik det fint. Men de inviterede så også dernede. Anden gang vi rejste til Polen, der havde vi borgmester i Bjørdal Petersen herfra, fra Haslev Kommune, det er ikke faktisk Kommune, Haslev Kommunes borgmester i Bjørdal. Han var borgmester, en meget populær borgmester, en meget sød mand, og han ville gerne sammen med os
rejse til Polen. Det foregik så i bus, og vi blev båret på hænder. Og det var nogle fantastiske dage, vi havde, fordi vi havde borgmesteren med. Det var ikke os. Efter en koncert, vi havde givet med noget optræde, der inviterede polakkerne på meget, meget fin middag for alle bosser. Men jeg blev inviteret med, for jeg var vores dirigent. Borgmester Ib Nordahl var med til den her fine middag. Men Kjeld Petersen, han blev ikke inviteret med, for han var bare korsanger. Og hele koret, jeg tror det var, vi var 18 i koret, det var det lille kor, måtte sidde i 2,5 timer og vente ned i en forhold, uden at få hverken vodt eller tørt, mens vi andre spiste fint middag. Altså, der var i den grad, ja, det var altså en hel mentalitet, som vi slet ikke kan forestille os. Og det husker jeg så tydeligt. Men, vi kom derned, og fik så at vide, at den festival, vi skulle deltage i, det var en festival for den politiske sang. Ja, det er bare glemt at fortælle os. Og så kom, kan jeg huske, at Piotr Zemper, han kom hen til mig og sagde på tysk, hvilket lied ist euer politisch? Jeg har ikke nogen politisk sang. Jeg havde et 25-minutters program med danske sange og med spirituals. Der var ikke nogen af dem, der var politiske. Og jeg kiggede rundt og tænkte, hvad søren, hvad skal jeg svare? Jo, jo, siger Kjeld Petersen. Kan I huske Kjeld? Ja, ja, ja. Ja. Han var nemlig, han var virkelig slagfærdig. Han sagde, jo, vi har da en politisk sang. Den sømand, han må lide. Hvad mere ondt end godt og godt. Og hører han derude, hans moder lider ondt og ondt, så vinder han sin skud og drejer skuden rundt. Ej, kom fra et havrør. Det er vores politiske sang. Den handler om den danske sømand, som er underbetalt. Det har vi også en dagplads. Sådan behandler man nemlig i de kapitalistiske lande, disse arbejdere. Og hører han derude, hans moder lider ondt og ondt. Det er fordi, man ikke behandler folk på pleje. Ordentligt. Han er misforgivet og får ikke den behagelige. Han må selv klare det, at han kan dreje med et skud og dreje hjem. Og den købte han på stedet i Polen og sagde, det er das politische Spiel, Danisches Kurs. Og så på 0,5 fik Piotr Zemper arrangeret, at den sidste aften, vi var i Katowice, hvor vi boede på et meget fint hotel, skulle vi så på besøg i et fagforeningshus, hvor den polske fagforeningsleder i hele Sydpolen kom til stede, Roman Stachon hedder han. Og han var altså kongen simpelthen, fagforeningsbossen. Når han kom ind, sagde han, at vi stod i en meget, meget fin spejlsal, og de fortalte os, at 14 dage tidligere var præsident de Gaulle blevet modtaget i samme sal. Så stod vi opstillet der, og han var meget nervøs, den her Zemper. Og så fik vi at vide, at når døren gik op, så kom Robert Stakkeren ind, og så skulle vi synge den sang. Kun for ham. Og for meget rigtigt, vi havde stået og flyttet 10 minutter og ventet. Så gik døren op, og så kom der en lille mand ind, en pæn jakkesæt, så det er grønt. Jeg kunne ikke lide den farve der. Det var en jakkesæt, nydelig plæt. Og så stod han, og så stemte vi, den sømmer han om. Det tog 2,5 minutter søvn, og så klappede han hænderne helt alene. Og så sagde han noget på polsk, som jeg ikke forstod, men det var en invitation til at spise middag sammen med ham. Middagen så serveret i det sidegemmer med hvid dug og tjener, og der var kun én ret, og det var suppe. Og vi fik at vide, das ist proletarsuppe. Og det smagte forfærdeligt. Og fedt.
Finn spiste den også, men Finn var så kvik, at han rejste sig op og filmede. Og jeg mener, at du har en film, som vi på en eller anden måde gerne vil have fingre i. Og den vinder. Og jeg husker endnu, at han havde... han sad på bordenden, og han fik Jette Daggaard, Gerrits storsøster, til bords, for han synes, at det var sådan en køn pige, der sad der, og hun så så dansk ud, så de kunne ikke snakke sammen. Men jeg sad lige, næsten lige ved siden af, og lige overfor mig sad der Proton Simper, som havde ansvaret for det hele. Og så husker jeg, at han kiggede på uret og sagde, at nu skal middagen snart slutte, og den her suppe var spist. Så sagde, viskede han over til mig, og så han så os lidt sur. Og så sagde han, Sie müssen doch die Freundschaft zwischen Polen ein Toast ausführen. Die führt die Freundschaft zwischen Polen und Dänemark ausbringen. Så jeg fik jo fart på, og fik slået på glasset og rejste mig op og sagde, es lebe die Freundschaft zwischen Polen und Dänemark. Og så smilede hun stak, og det forstod hun godt. Så rejste vi os alle sammen op, og så råbte vi hurra, hurra, hurra. Og så kørte vi hjem i bus. Det var en oplevelse, som jeg glæder mig til at se, men jeg synes, I skulle have den, fordi det er et minde, som man ikke glemmer. Og det er jo fuldstændig utænkeligt i vores dage, tror jeg, at man kan opleve det i hvert fald på den tid.